Hvad er der sket med os mænd? Har vi glemt den indre drengerøv midt i bekymringer om pensionsopsparinger og farven på vores skabslåger? Har vi efterhånden mere lyst til at se programmer med folk, der er vilde med at danse, end folk, der spiller fodbold? Har vi glemt, hvordan det mærker sig her i live? Og glemt, hvordan man hilser ordentligt på hinanden? Har vi glemt, hvordan man laver en olfot? Har vi glemt magien ved at lave en glidende taktik på en våd græsplæne? Har vi glemt, hvad vi er? Gud har vi ej. Kom nu ind i kampen. Carlsberg, vores øl, vores kamp.